kommer. Det kan de ikke nå det der. Det er jo til at bremse. Nu sejler de ind i den. Nej, det gør ikke. Kan de bare give gas nu? Kom bare. Kan I bare give gas? Hallo, kan I bare give gas nu? Kan I bare give gas? Hvad? Kan I bare give gas? Han er en giver. Kan I bare give gas, eller hvad? Ja, det kan vi jo, fordi nu har den jo ikke noget at trække på, så nu er det nemmere at give gas. Det er nemmere at fyre med benzin, og bruge den mere benzin. Men... Vil I prøve det ene? Ja. Eller skal jeg prøve det ene? Vil I to gerne? Vil du gerne på? Ja, Jeg vil da gerne prøve at se. Ja, jeg vil da gerne prøve, hvis det er. Vi skal lige vente til dem, der de er væk. Ja. Få den lille motor bare omdrejning. Ja, det er godt. Den er oppe på fuld nu. Ja, det er fandme sjovt. Det kan jeg se på i år. Ja. Ja, det er kort, mand. Sidder helt varmt jo. Snart i faren. Nej, det er ubesvaret opkald med det. Det er 30 eller andet. 62. Ja, men jeg kigger 62. Jeg kan godt lige passe over den her, ikke? Så lader det 59. Skal du hente din i dag? Nej, ikke. Hvad fanden, har du bare taget bagenden af båden? Nej. Ja, jeg tror også, jeg er bagenden. Så skal du holde godt fast på kameraet nu, for du hopper det jo i. Nej, det vil jeg godt. Vi sejler ind. Ja, det er lige pas på de to sejlbåde. Så går du ikke godt af den der motor, når du drejer. Du drejer. Du skal pumpe ikke endnu. Ikke når du sejler, så drukner du. Så prøvede vi, og så sejler vi mega langt, hvor vi ikke kunne give gas. Hvor meget benzin har vi nu? Ikke må jeg. Hvad? Ikke må jeg, eller? Vi skal heller ikke så langt, jo. Så skal du også smile, Jan. Ja. Prøv lige på. Ja, det gør jeg. Så er vi op. Det er jo sådan set stadig hav. Hvad? Det er jo sådan set stadig hav. Ja, men det er fjord jo. Hvad? Det er inde i fjord. Du pumper slet ikke, eller hvad? Nej, jeg pumper ikke. Nå, så derfor jeg kan sejle hurtigt. Ja, ja, skal jeg pumpe efter? Nej, men jeg gav bare lidt gas, og så kan jeg ikke på, eller sejle. Bare give gas. Eller bare pumpe. Så er du lige imod dem, jo. Ja, jeg tror, de vinker os hen til dem, eller eller andet. De er nok sure over, vi sejler så stærkt, dem der. Må jeg selv om? Ja, det må vi godt. Så er I virkelig glade? Ja.
ikke i køer. Ja. Bare lad være på. Ja. Hvad? Nej, du behøver ikke på dem. Du må ikke sejle hurtigt alligevel. Det må jeg sgu ikke uanset. Hvad? Det må jeg sgu ikke uanset. Nej, du må ikke sejle. Der er ikke engang, der har 4% certifikat. Ja. Ja, det tager jeg næste år. Ja. Skal han til broen? Hvad? Skal han til broen? Ja. Den film kan vi lægge på YouTube, jo. Det er det, jeg tænker mig. Den her både at give det eller andet, så kan vi skrive med Google 50 altså. Ja. Den er ikke så nem at styre, når man ikke har noget gas på. Hvad? Den er ikke så nem at styre, når man ikke har noget gas på. Nej, men jeg skal sådan set bare flyde den. Og der er stadig i gear, så... Ja. Vi kommer lige lidt længere hen. Jeg kan prøve. Bare bremsen stille og roligt lidt ad gangen. Sådan der. Men det er fandme ikke nemt at skulle stoppe den, samtidig man skal styre den. Lige ham lidt ud for kanten, det går sgu ikke. De her røvler lige nu. Nå, så tager netten ind. Nej, jeg tager det. Ind? Ja, du skal lige blive stående som Bo i landet, har sin telefon. Ja. Har du slukket op til det? Nej.